Sæt god dag. Køns kommentar. Så, er vandet klar? Jeg er ved at være klar. Den flydende nitrogen er ved at være klar. Så ved at blande det minus 200 grader kolde flydende nitrogen og kogende vand, så får vi altså en sky. Så jeg siger til en nedtælling, så jeg siger 3, 2, 1 sky. Er I med på det? Ja. Er I med på det? Ja! Sådan. 3,